En grøn alien i det ydre rum. Planeten Jorden er foran os. Den blå planet. Vi nærmer os Danmark, Jylland, Østjylland, Brørupland. Stedet, hvor folk udvikles. Og se, hvilken natur dette Brørupland er omringet af. Gud, hvor er det bare smukt. De flotte grene, solskinnet og sneen. Alle 4 årstider samlet på et sted. Det er fantastisk. Herligt. Vi kan se en elev gå op mod Brøruplands indgang. Nærmer sig døren, men hvad er nu det? Han bliver skudt efter med snebolde, som pulveriseres på hans ryg. Men alligevel holder han humøret højt. Han går ind på en Brørupland. Han ser sine venner om bag planten. Meget bedre. Der kan vi se en af de store ting, som sker på Brørupland. Bordfodbolden. Passionen for det lille spil. At kunne kontrollere de små bevægelser og den lille hvide bold. Og vi kan se, at det blå hold er ved at få ravneæg. Det berygtede ravneæg, som i dette tilfælde betyder, at de er ved at tabe med 10-0. De har ingen point. Og der kommer det. De taber 10-0. Ravneægget er i hus. De er ked af det. Meget ked af det. Man kan se, hvordan det påvirker spillet. Og så af med brænderne. Straffen ved et ravneæg er, at man skal ned under bordet og op på den anden side. Og hvis man er meget uheldig, kan man så gøre det uden tøj på. Hvis man er meget uheldig og har aftalt det før. Men alligevel samles de bagefter alle 4 spillere og fejrer Fællesskabet. Så er der fodbold. Og fællesskab. De hopper op. Han løber alene rundt, men så kommer hans venner. Og der bliver scoret. Endnu en konsekvens. Spark i numsen. Med bold selvfølgelig. Hvad nu det? Kommer forbi. Der sker det. Det ramte lige i numsen. Så er det færdigt. Det faglige niveau i Brørupland er utrolig højt. Her kan vi se en klasse, hvor både lærere og elever er utrolig engagerede. Se, hvor pænt de sidder i jorden. Det ligner 4 engle, når de sidder der. Og bare indlærer alt, hvad deres lærer siger. Der kan vi se en elev, som har forberedt sig hjemmefra på et regnestykke. Og det er ikke et af de nemme regnestykker. Det er et af de svære, men han tager sig sammen, og han går op, og han løser det. Han tegner, skriver med den grønne skrift. Utrolig flot. Færdiggør huset. Der gør han det færdigt. Og han er glad. Igen fællesskabet. Alle jubler, når der er en, der gør noget godt. Både lærer og elever sammen. Og så er der mad. Mad på Brørupland. Køkkenholdet, kan man se, er utrolig glade. Og eleverne også sidder og hygger sig rundt om et bord sammen. Så er der hygge. Hygge med drengene. I dette tilfælde kan drengene godt lide at spille spil. Og så kommer der 2 til, og de bliver der bare indlemmet i fællesskabet. De kommer med, kan spille 2 player på 2 computere. Spiller de 4 mand. Det er fællesskabet. 4 mand stemmet sammen på så småt et værelse. Man hører, hvordan de stoler på hende. Så er der stille team i Brørupland. Hyggetiden, sovetiden, computertiden eller lektietiden for den flittige elev. Der ser man eleven, som tidligere på dagen har været ved tavlen og øvet dette
færdiggør endnu et regnestykke. Hans venner jubler med ham. Jubler, fejrer, danser. De er glade for, at han er klaret. Man kan tydeligt mærke glæden igennem skærmen. Nu er eleverne samlet til morgensamling. Prøv lige at nyde dette øjeblik. Dejligt. Dejlig sang, som de har øvet meget på. Men ikke alle er vilde med den sang. Brødreblands viceforstander Jan Nielsen. Han informerer om aftenens aktiviteter. Fortæller om slik. Eleverne jubler. Giver ham tegn. Nu opdager de ham. Blegfisen. Ham, som de har overset hele dagen. Som man nemt kunne overse, som han lå der i sne. Han er nu med i fællesskabet, og de danser og jubler med ham. Efterskoler, hvor fællesskab er i fokus.